den var lang. Jeg tror han... Der er flere. Der kommer nogen efter Christian, nu jeg kan se dem. Der er kraftedeme car chase herude, Gud. Og de kommer! Nej, så kører den ind med mig. Nej. Fuck dig, mand. Jeg gav mig ud i badet. Der er fucking car chase. Look down. Kom i ud, look down. Nej, hvor er du ikke klam, mand. Vi gemmer os ud på badet. Der er ikke nogen dør. Look down. Der er sgu ikke nogen dør. Den er nok lavet... Årh! Shit. Car chase mig. Jeg skal fandme ud have mine bømmer igen. Jeg skal fandme ikke... Jeg skal lide holde af den. Så kører vi fandme. Kan jeg få dine nøgler der? Kan du ikke kaste den her ned eller hvad? Bor bare 4 år om at få den i gang. Det er no wonder, hvis Christian dør lige om lidt. Jeg siger det bare. Okay. Jeg har fucking car chase, du. Ja, der er de. Jeg har fundet dem. Jeg trækker dem med hen til jakken. Jeg stikker af, jeg hopper ud over hegnet. Så, de kommer nu. Oh shit. Hold on, work, man. Løb. Kom, hold on. Der er bare aldrig nogensinde fundet nogen efter mig. Ej, vel, jeg sidder fucking og græder, mand. Ja. Oh my god. Der har bare aldrig været nogen efter mig, du bare panik. Der har bare slet ikke været nogen efter mig på noget tidspunkt. Så når jeg kommer ned over ved hegnet, så kommer han ud. Du fyrer mig igen. Så siger han til mig, kør nu, så den der ramte sig. Fuck. Ja. YOLO. Jeg har fandme gjort mit for at blive opdaget, mand. Køb bare rundt og larmer. Jeg har kraftet med light car chase med mig selv, mand. Car chase. Der kan til at stå Daniel ihjel. Nej! Det er slet ikke fordi, man kan se mig med den gule jernfrak her. Jernfrak. Nice, jernfrakken. Ja, jeg har. Der ligger en herovre. Der er en nede ved her. Oh. Hvordan kommer man op? Over ved Christian. Er det eneste sted? Ja. Hvis du er den eneste, der kan se ham. Fik ham. Ja, så skader man til at tage noget liv. Så når du ikke. Han dør. Reloader. Er der flere? Ja, der er nok. Jeg skifter lige til granat, Manny. Ja. Au, jeg skal dø. Fuck. Pas nu på, jeg kan dø. Der er to af jer, jeg har brug for hjælp. Ja. Du er dræbt den ene. Ja. Også den anden. Hvor er den? De er døde. Ja. Jeg er lige dræbt. Hvor er den baby? Nice. Mave og vi hænger bare vi skal bare ind på løbebånd, vi er faktisk overvægtige, vi slet ikke kan løbe på løbebånd, vi bliver nødt til at gå. Hænger han i kolde søvn. Der er sådan nogle grupper,
Alle de buffer over i det ene hjørne. Så er alle de tykke. det samme i mit træningssted, jeg selv er, eller træner også, ikke også? Fordi dernede, der er der sådan tre etager. Den i midten, det der er de buff guys er. Og så er der dem ovenpå, hvor de gamle pensionister og de overvægtige fede mennesker er. Og der er jeg over. Jeg sagde nemlig til hende der, at jeg vil gerne tage mig sådan, du skal bare ovenpå, op til de gamle, op og lave noget cirkeltræning. Ja, okay. Så man sikkert går ind i midten, som nu. Så kommer alle bare til at have sådan en kig på mig underligt. Hvad laver du her? Ja. Skrid. Ja. Jamen, det er ikke engang løgn. Og så kom ned igen. Ja. Det er det samme for mig, hvis jeg går et eller andet sted her. Det skal altid være så synd for jamen dig. Det er også det samme med, at så du klæder om sammen med alle de andre, og så kommer dem derinde, som der skal klæde om, og de er meget tynde, og de har bare en stor fed pik, og så kommer der en sådan overpik, og han har bare sådan en lille vipper der. Nå, men jeg tager ikke noget hjemme. Jeg har glemt håndklæde. Wow. Ej, hvor er du skidt. Han er 13 i liv. Han one-shottede mig, idiot. Ej, hvor er du skidt, mand. Fuck dig, Christian! Der kom tredje mand. Ej, jeg gider ikke spille med dig. Jeg er simpelthen færdig med at spille med dig, altså. What the fuck? Okay. Gassen, den ændrer sig ikke nord, kan jeg se. Nej, east. Den ændrer sig ikke den her vej. Den vej jeg facer nu, der ændrer den. Der kommer den ikke tættere på, det kan du se på mappen. Men den kommer tættere bagfra. Den vej, den kommer. Vi er nødt til at løbe, gutter. Kom her. Godt kørt. Han må være over ved camping. Vi skal lige passe på, at den her ikke går i stykker meget snart. Ja, han må. Jeg hopper ud herovre for stenen. Bitch! Bil! Shh. Han kommer! Han er i bil! Han er oppe bag træerne! Oven på bakken! Jeg kan se ham. Jeg er dinget. Godt. Jeg holder ham. Fuck ham. Pas på! Jeg kaster nade, Christian! Jo. Lad mig lidt ved. Sådan. Oh, nice! Lad os spille, Gunnar. Så vent, vi skal også den holy her. Holy shit. Well played.